Ziploc Anker. Hvis du virkelig er glad for din cykel, og du er træt af at få den stjålet, eller du er sikker på, at den ikke skal blive stjålet, så kan du købe sådan en adapter her. Det er en, man monterer fast på sin væg. Om det skal være inden for huset eller udenfor, det bestemmer du. Når man så har en kæde eller vejer, eller hvad man har, så kører man den bare ned igennem den her. Så hvis de så bestiller din cykel, så er de faktisk nødt til at stjæle hele dit hus. Det tror jeg ikke, de får nemt med. Den her, den kan da blive din. Du skal bare lige trække den kortet, så lægger den foran din dør i morgen. Og ellers, så har vi jo en flot butik her ved Dannybikes i Rødgrund.